fuldstændig skøre, men hvad siger du, Egon? Dreng, jeg har en plan. Åh, det er skidt godt, Egon. Lidt af den. Ja, kom med den her. En tarmbud, 7 kondomer, en dame, en stige og et mest 3 kanonslag. Du må sige skidt godt, Egon. Man ender der til rettelagt til mindst et detalje. Det var skidt godt, Egon. Det var lidt sut mig. Hvad skal du lade med? Hvad fanden tror du, du er, mand? Fuck, mand, de fede svine, mand. Det tror du, du er, mand. Du også altid, mand. For helvede, mand, så skal du lade med, mand. Skal skyde dig, mand? Ej, selvfølgelig ikke. Kom ud, mand. Fedt, mand. Hvad siger du, Egon? Ej, så synes det er fedt, du. Hvad er ulækkert, mand? Kraft, mand. Ulækkert. Du er usrenget, du. Hvad skal du? Skal vi ud og andet og spise, mand, Egon? Kan vi godt, du? Ja, vi tager sgu mækken. Vi kører. Ja, vi gør det. Er det mækken eller burger king? Burger king. Vi flyver.